Nygaard A/S er et total- og hovedentreprenørfirma, og så har vi en mindre egenproduktion på ca. 20 mand inden for tømrer, murer og maler. Nygaard A/S har lavet rigtig mange forskellige opgaver for os. Blandt andet den byggesag, I kan se her bag os, en betonrenovering af lidt større karakter. Nygaard A/S de har lavet specielt nogle skolebyggerier, hvor vi har haft stor glæde af den ekspertise, som Nygaard A/S har været en del af. Nygaard A/S har udskiftet facaderne fra 1. til 4. etage på bygningen bag os, og så de isolerede kuldebroerne mellem etagerne. Grunden til, at vi valgte at bruge Nygaard, var, at de kom med et godt tilbud, og vi havde en god dialog fra starten. Nygaard har vi valgt at bruge, fordi de leverer altid en god vare, og de overholder deres aftaler. Så det er et solidt produkt, der bliver leveret hver gang. Det, der betyder noget for os, det er smidighed, og at de overholder den økonomi, der er sat på projekterne. Vi er rigtig stærke som team til at styre vores sager og håndtere vores underentreprenører. Der er god kemi, der er forståelse for, hvordan både bygherre og entreprenør skal handle sammen. Vi har tænkt os at bruge Nygaard fremadrettet, i og med at vi også har en rammeaftale med dem, så vores samarbejde vil løbe hen over de næste par år, som minimum i hvert fald. Nygaard A/S kan vi til hver en tid anbefale til vores bygherrer. Jeg vil bestemt bruge Nygaard en anden gang, specielt fordi der er god forståelse for, hvor man gerne vil hen. Jamen, min erfaring med Nygaard er, at de er professionelle. Det er at være tro mod tidsplanerne. Og der har været en god sparring hele forløbet igennem.